For anden gang indtager de jyske børnegymnaster Flying Super Kids København i et stort showtelt. Altså, der er 3-4 forskellige springserier på nogle forskellige elementer, og så har vi danse, og der er med sang til, og nogle forskellige akrobatiske ting. Der er jo nogen, der er vilde med, at der er sådan nogle helt små børn, der kan noget, og så er der også nogen, der er vilde med de vilde spring, og det er forskelligt. En af de små børn, der kan noget, er Mathilde. Jeg har nok været med i 5 år, tror jeg. I 5 år? Hvor gammel var du så, da du startede? Jeg var nok 4, tror jeg. Hendes glansnummer har titlen Kasse, fordi det foregår på en sort boks. Det er sådan et stille program, man skal gøre sig rigtig umage med. Og der er jeg så med i, hvor jeg skal hoppe op på den her kasse, og skal også blive løftet af. Det er sjovt, det er en sjov fornemmelse. Børnenes cheftræner er da også pavestolt af sine gymnaster. Man møder en flok børn, som ligner nogle fuldstændig normale skolebørn. De kan bare en hel masse ting, man ikke regner med. Efter at showet lige er kommet fra Dubai, der er det jo en fantastisk måde at flyve direkte til København. Men spørger man børnene, at der er noget sjovere i Dubai? Jeg vil bedre lige at være i udlandet, fordi så får man se lidt flere lande, og ja. Er du så træt af at være her i København? Nej, det er hyggeligt at være her. Selvom det er sjovt, er det også hårdt arbejde for børnene i deres sommerferie. Men det er træneren godt tilfreds med. Jeg er personligt stor modstander af det her med, at børn de ikke kan deltage og lave en arbejdsindsats. Vi laver tingene sammen med, og børnene hjælper til. Og jeg tror egentlig, at børnene har godt af at komme i sådan et fællesskab og se, hvad man kan udrette i flok. Sidste år var der udsolgt alle dage, og i år ser ud til at blive et lige så stort hit. Tilbage står kun et enkelt spørgsmål. Hvorfor hedder de egentlig Flying Super Kids, når de ikke flyver i virkeligheden? Ja, det er jo det. Ja, det er jo det. Det er jo mest fordi, at en amerikansk agent så showet for første gang, og så sagde han, Flying Aarhus Gymnast. What the hell is that? You guys are Flying Super Kids. Og siden der ændrer man navn.